Det her kombineret køle-fryseskab er lavet til integration. Det betyder, at du skal montere en køkkenlåge på skabets front, og det gode ved integration er, at du vil få et strømlignet design. Skabet vil ikke stikke ud fra resten af køkkenet, men derimod falde i et med det. Med frysedelen der får du superindfrysning, og når den aktiveres, sænkes temperaturen, så maden fryses endnu hurtigere ned. Det er særligt effektivt, hvis du lægger ferske varer i fryseren, og så undgår du, at maden, som allerede ligger i fryseren, varmes op, og sikrer samtidig også, at den ferske mad fryses ned så hurtigt som muligt, så den holder sig bedst. Frysedelen består af to skuffer, og den øverste af skufferne er en big box, hvor pladsen bliver udnyttet endnu bedre, og du får derfor endnu mere plads. Den har low frost, og det vil sige, at det er en funktion, som mindsker din arbejdsindsats. Du skal stadig selv afrime den, men i en langt mindre grad end normalt. I køledelen der får du et godt overblik sammen med LED-belysningen, og nederst i skabet er der en multibox, som er god til opbevaring af frugt og grønt, som skal holdes koldere end andre typer madvarer. Temperaturen styres via en elektronisk temperaturstyring, og det giver dig en mere præcis temperatur end en normal, traditionel drejeknap. På den her måde får du bedre kontrol over, hvilket temperatur du vil have i skabet. Over skuffen der ser du fem hylder, som er lavet af sikkerhedsglas for god holdbarhed og god hygiejne. Fire hylderne er højdejusterbare, så du kan få den indretning i skabet, som passer til dine behov. Det giver dig altså en optimal udnyttelse af pladsen. Hvis der er noget, du er i tvivl om, så sidder vi klar ved telefonen for at hjælpe dig.